Så meget tit i biokemi, der har vi kædereaktioner. Så det vil sige, at reaktant, du går fra reaktant til produkt i mere end et skridt. Så for eksempel her har vi en toskridts reaktion. Så du har forskellige reaktionshastigheder her, eller i hvert fald hastigheder, hvor med A og B forsvinder, og P bliver lavet. Så hvis vi kigger her, ikke, så må udtrykket for, hvor hurtigt A forsvinder, det må afhænge af hastighedskonstanten, og da det er en førsteordensreaktion, ikke, så vil det se sådan her ud. B kan ændre sig på to forskellige måder. Det kan dannes fra A med den her hastighedskonstant, men det kan også omformes til P med den her hastighedskonstant. Og så til sidst, hastigheden, hvormed du laver P, den vil så afhænge af B-koncentrationen og den her hastighedskonstant. Hvis de to hastighedskonstanter er forskellige, så vil reaktionshastigheden, det vil sige hvor hurtigt du laver P, den vil afhænge af det langsomste skridt. Så det vil sige det skridt, som har den laveste hastighedskonstant. Så for eksempel her viser jeg et plot her på venstre side, hvor hastighedskonstanten for det første skridt er 10 gange mindre end hastighedskonstanten for skridt nummer 2. Så du kan se, A falder, du laver noget B, og så bliver B omdannet til P. Hvis vi så plotter det her for en situation, hvor reaktionshastigheden er 100 gange, hvor reaktionshastigheden her er 100 gange større end her, så kan du se, at vi får nogenlunde samme plot for P. Og det er fordi det her, det langsomste skridt, er det hastighedsbestemmende skridt. Så det er lige meget, at det her skridt er blevet hurtigere, fordi den sidder alligevel og venter på, at A bliver omdannet til B. Så det, at den her skridt er hurtigere, giver dig egentlig ikke P på en hurtigere måde. Så det vil sige, at koncentrationen af P er sådan set afhænger mere af koncentrationen af A, hvor hurtigt A bliver omdannet til B. Okay, her er så et plot for nogle andre værdier af de her reaktionshastigheder. Og spørgsmålet er så i det her scenarie, hvilket skridt er det hastighedsbestemmende skridt? Eller er de lige hurtige? Så tænk lidt over det, pause videoen og tryk play igen, når du er klar til et svar. Okay, så i det her tilfælde er det første skridt 10 gange hurtigere end det andet skridt. Og det kan man så også se ved, at A forsvinder rigtig, rigtig hurtigt og bliver omdannet til B. Og B håber sig ligesom op, ikke? Fordi det bliver kun omdannet til P meget, meget langsomt. Så derfor er skridt 2 det hastighedsbestemmende skridt.